alle sammen. Ja, jeg valgte lige at sove her med Benjamin og Oscar, fordi det var meget rart, så man ikke skulle sove i telt. Hvor kæft, mand. Good morning, sleeping beauty. Hvordan virker den her? Du skal bare, ja, sådan der. Så trykker du derovre. Den skal du trykke ned. Den der gik ikke rigtig ned. Ej, det skal du ikke gøre, så får du stået. Så. Det er meget hyggeligt. Nu skal tager vi ud, og hvor er det, vi skal hen? Ja. Helsingør. Helsingør. Hvad er det overhovedet, vi skal der? Oscar skal have underbukser. Det var det. Det var det. Oscar skal have underbukser. Prøv at lægge dig op af den, bare lige sådan. Jamen, det er lidt hårdt. Ja, okay. Hvad er det, vi skal have spise? Kebab-tallerken-menu. Tre af dem. Nå, det smagte sgu da meget godt. Det var lækkert. Faktisk DJI's nye Phantom Professional drone, den her. Så har vi fået købt bukser til Oscar. Så han har faktisk har et par rene bukser. Jeg har købt, jeg har købt Himalaya-salt og honning. Hvorfor bliver du ikke bange? Fordi jeg vlogger. Skal vi ikke have det, vi holder? Det er overhovedet ikke her, vi holder. Hvad fanden er det her? Kan vi ikke bare tage en af dem? Jo. Jeg har fået købt honning og Himalaya-salt. Så jeg har fået at vide, at man skal blande sammen og putte under tungen, inden man går i seng. Så man vågner om morgenen, så man er helt vildt frisk. Så kan man sådan sove en time, som bare frisk. Du lukker bare røven. Du filmer det. Det er sgu da ham der. Er det ham den store YouTuber der? Nej, jeg tror ikke, han er den største. Altså rent altså sådan rent fysisk største. Nej, det er Brian. Nå ja, det. Nå, okay. Jeg tror sgu ikke, jeg når over til Roskilde i dag. Det er dig, jeg siger det til. Nej, det er mig, der snakker. Ja. Hvorfor? Jeg ved det jo godt. Jeg synes bare, det er meget mere rart her. Nå ja. Og så gider jeg ikke rigtig at sove i telt. Vi har et telt, hvis du vil låne det. Nå, jamen så slår vi det bare op herude. Kan bare sove under den der præsending, eller? Ja. Jeg tror, der står en grill eller noget. Ja. Nej, det er havemøbler. Nå, det er havemøbler. Ja. Bare hop under den, hvis der er. Ja. Skal vi grille i aften? Det tror jeg. Nu er vi lige på vej ned for at handle ind til aftensmad, som står på burger. Burger, burger, vi skal have burger. Okay, vi skal have burger og yes. Skal burger og yes. Hvem er yes? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Skal vi også sige. Have yes? Yes, jeg ved ikke, hvad det er. Det er faktisk sjovt, fordi, hvad det hedder... Vi skal bare have burger, siger vi ikke. Lige inden vi var på vej ud af døren, der var, hvad det hedder, Kasper i gang med at planlægge sådan en... som om vi skulle sådan en overlevelsestur, når vi skulle bare ned og handle. Jeg sagde bare, at jeg står for bøffen, og så står du det for inden i. Vi skal ned derop, skal vi ikke? Nej, det skal vi faktisk. Utroligt, jeg kender det her sted bedre. Jeg har været her en dag. Ja, det er jo lige åbent. Nå, vi skal have burger. Så har vi været nede at handle. På dig lort! Var der en lort? Nej, jeg tror det ikke. Nå. Så er vi nede at handle, og jeg optager lige nu for, at Oscar han kan... Eller, jeg filmer lige nu for Oscar, så jeg kan bære det hele. Så yes, det regner lidt. Vi skal skynde os, Oscar. Kom nu. Wow. Og så skal vi høre, hvad der står på de her boller, vi har købt. Leveringstip. Prøv en grillet bøf af lidt for lækker kød, krydret med Holms pivfrække kværn og en skive blød unika-ost. Så danser Holm.
Han skal altså holde sin kæft. Ja, men det er kraftigt, at vi snakker om ham og holde ham hele dagen, mand. Hvad fanden er det for at skrive? Det er en fucking burger. Det er en fucking burger. Hold, mand. Må jeg lige sige en ting til dig? Ja. Jeg vil gerne lige sige en ting til hele Danmark. Hold din fucking kæft. Det er faktisk sjovt, at vi har filmet ham i dag, jo. Har du? Ja, det var ham, der stod... Nå ja, det skal. Så er der med os, kan jeg glæde mig, vi skal have. Nej. Siranzi! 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 Siracha? Nej, Siracha. Skal vi bare spise nu? Jeg er i hvert fald mæt, og jeg skal lige slå mave, eller så skider jeg i bukserne. Jeg tror lige, jeg har skidt i bukserne. Har du det? Skal du heller ud og skifte? Ja, jeg er i hvert fald mæt nu, så jeg skal lige ligge i... Ah, okay, jeg skal lige ligge i et par minutter. Jeg så ikke rigtigt. Så man lige og ser noget footage, imens at Oscar redigerer, og Benjamin der er optager. Optager, redigerer du ikke nu? Så bare piller mig selv lidt i... Nå, men jeg sidder bare lige så footage og piller mig selv. Nu er klokken 12:30, og vi er ude at gå med Bobby. Med Bobby. Bobby, gå. Hvorfor går du og filmer dig selv? Så... Det er fordi, jeg daily vlogger. Nå. No. Nej. Okay. Bobby, videre. Jeg tror ikke, man kan se mig. Men ja, så... Ja, tror jeg, jeg vil snart sove. Tænker jeg er en god idé. Okay. Og jeg vil hoppe i seng nu. Vi ses i morgen. Det er godt. Hej, Søren. Til kraften, så...